Jeg har nærmest hele mit liv boet i en stald. Da min søster og jeg var små, så sad vi nede i stalden og kiggede på heste med vores mor. Vi legede, at hestene kunne tale. En langsom hest talte langsomt, og en hurtig hest talte hurtigt. På den måde lærte vi at forstå og læse hestene. Det har betydet meget på den måde, jeg træner heste på i dag. Det er vigtigt for mig at forstå, hvilke type heste jeg har med at gøre. Er det en modig hest, en stolt hest eller en sky hest? Så ved jeg, hvordan den skal trænes, og hvordan jeg holder den glad. Glade heste vil gå til verdens ende for dig. Man opdager det kammeratskab, man kan have, hvor vi bidrager lige meget til at nå vores mål. Det er vigtigt at variere træningen mellem ridning, longering, lystløb, lystspringning og træning fra jorden. Ved at variere intensiteten i træningen, så kan jeg styre, hvornår hesten skal være i showform, og hvornår den skal arbejde og opbygge muskler. På den måde styrer jeg hestens energiniveau, og det giver en rigtig sjov træning. Når jeg træner crosser, vælger hestene selv deres eget tempo, gangart, og de finder selv deres egen balance. Det er en sjov måde at træne på. Hestene konkurrerer indbyrdes og varierer hastighed og gangarter. Nogle af de fedeste oplevelser, jeg har haft, har været på ryggen af en hest. At sidde på en hest i naturen helt alene og opleve, at alt det bare spiller. Det er en helt speciel følelse. Det er vigtigt for mig at nyde naturen. Det er de små ting, der virkelig betyder noget.